Hvordan laver man melboller? Hvilke urter fra din egen have gør sig godt i en efterårssuppe? Og hvordan bygger man sin egen æblekage? I efterårsferien er der naturparkuge, og torsdag den 18. oktober, der ligger vi op til, at hele familien kan gøre en indsats sammen. Det skal handle om mad. Det er sanke, lave og spise mad sammen. Den professionelle kok Michael Damgaard kommer og hjælper med at lave maden. Vi skal blandt andet lave en lækker efterårssuppe, hvor vi bruger museets egne høns. Men der er også mulighed for at lave lækker fisk. Og kvaliteten kommer absolut ikke til at fejle noget, da Lymlegabs nye lokale fiskehandler har sponsoreret gratis fisk. Urterne sanker vi i Lymlegab Museums have. Maden, den bliver lavet lige her på Lymlegab Havn. Og til dessert, der er der bygget din egen æblekage. Alt i alt er der potentiale for en super dag sammen med hele familien her i Lymlegab. Det bliver godt.